Jeg ved, I er nogle søde folk her. Det ved jeg også. Hej, hej. Hej igen, og god weekend. Lige måde, tak. Tak skal du have. Også meget arbejde og sådan noget med det. Så ja. Det skal jo nok gå. Ja. Nej, det er jo stort arbejde at sætte alt det på benene. Og så også at starte det ned igen. Men hvordan har I transporteret i kasse? Ja, så har jeg brugt bilen. Nå, ja, okay. Jeg har noget, der måske på en dag. Jeg har prøvet en gang, hvor jeg har oversmuttet så for det. Han ikke sørget for en. Og så er du ikke så folk sjovt nok. Så har jeg lidt småbil. Det er altid i store centre. Hvad? Det er en gang til noget. Ja. Jeg kan jo, når de snakker, så kan man høre, at de har noget just i det. Det ved jeg godt ikke, men nå, ja, men det skal jo nok gå. Ej, det er jo sgu for. Jeg synes, han havde købt en af Jesper. Det var nyere. Jeg havde alligevel set den inde på strøget 22. Så er der andre gange, så har man alt for mange af dem. Jeg tror, det var fint. Det er sgu for. Men det er jo heller ikke nogen, han vil af med normalt. Nej, altså. Det er jo... Ja. Er der nogen liv deroppe? Er det nej, det er måske også klokken. Jeg er heller ikke mere i den verden. Det er dog nok 6 i nu. Ja. Hej, jeg kunne godt bede om 20 guldhjul. Undskyld, de der piber derude. Skal du tage fra? De der først. Sådan der. Han står derude. Småmønters. Jeg har det også sådan. Jeg ryger ikke. Det er min moms. Det er hendes omkostning. Jeg sparer de billeder. Det er nej. Så skal du prøve at købe det i Grønland. Der er det 100 kroner frem. Men hvor vi ikke bor deroppe. 100 kroner for en transport i Grønland. Det ser også godt ud. Den ligger på for en pakke. Kan jeg ikke huske. En gram af det der på 92, når vi er oppe og fiske i jeg har kørt hjemmefra for løbende i hovedet. Ned til så tænkte jeg, så kører der en trøje ned på en restaurant. Jeg kunne godt købe, men det er også lov at betale for det. Så det er jo lidt sygt. Så skulle jeg godt købe det.